God dag alle sammen og velkommen til endnu en episode af Offseason. Den her episode kommer ud en del for sent, skal vi ikke bare sige det på den måde. Normalt vil jeg gerne have mig ud om søndagen, sådan søndag eftermiddag, tidlig aften-agtigt. Men det der lige skete i den her uge, som var den sidste uge i den her meso, og det har nok været den hårdeste træningsfase, jeg nogensinde har været igennem. I hvert fald sådan, hvad, når jeg lige mærker efter i mig selv, hvor jeg kan huske tilbage på. Også for sidste off-season, så har den her bare været psykopat fucking hård. Jeg var nødt til at tage en pause. Jeg var nødt til at tage det, der skulle have været min pausedag midt på ugen, fordi jeg ikke havde energi til det, før min torsdagstræning. Og så var jeg nødt til at rykke min lørdagstræning til søndag. Nej, hvad fanden undskyld? Nej, til mandag undskyld, og have en ekstra, hvad hedder det, pausedag i ugen, fordi jeg simpelthen ikke kunne komme afsted. Og det er et tegn på, at jeg var godt overreached, og min træningsfatig var helt i vejret. Så, hvilket egentlig også er okay, det er det, vi gerne vil se lige før man kan sige en deload. Og jeg tror, jeg har snakket om det før, at det, der sker med mig i hvert fald i min slut uge 4, start uge 5, og generelt uge 5, er, at jeg mister alt lysten til at træne, hvilket ikke er super optimalt, når man skal i gang med den hårdeste træningsuge på fasen. Men hey, sådan er det. Det kan jeg ikke rigtig gøre noget ved. Det er sådan lidt en naturlig... Ja, noget naturligt, der sker, når jeg når til den uge, fordi min træningsfatig, som ugen går, er øget. Og så sker det helt automatisk, at jeg lige pludselig ikke har lyst til at træne. Men man kan sige, at jeg ved, at det kommer. Så jeg bruger nogle forskellige ting for at gøre det nemmere på det tidspunkt. Som jeg gør de andre uger, hvor man kan sige, at lysten til at træne for rent frisk er der. Også noget være skidt med den dødløft. Det var jeg ikke tilfreds med. Så gik jeg så videre til noget squat press, som det jo faktisk er det her. Hvor jeg lige mødte to mine gode venner, som lige pressede mig igennem det her utrolig hårdt sæt. Og hvis vi holde kæft, og for det ikke skal være helt løgn, så er det virkelig gået fremad med den her øvelse. Jeg tror, det var fra uge 3 til 4, der steg jeg 20 kilo og faldt kun en 4-5 gentagelser. Og så til den her uge, der er jeg afsted 11 gentagelser. Så jeg har virkelig fået både smidt en masse kilo på, men også bare øget gentagelserne rigtig, rigtig meget. Og den her øvelse er en af de øvelser, der altså, smadrer min quads fuldstændig. Biomekanisk set er det en øvelse, der, det kommer også lidt an på, men når man laver den, men biomekanisk set er det meget balle baglov en benpres, men både den måde, jeg laver den på, og så på grund af min leverages, fordi jeg har så kort ben, fordi jeg smider en 10 kilo i ryggen, så kan jeg få et kæmpe knævandring, og så gør den det mere, man kan sige, forholdsfokuseret. I kan også se, at eller som jeg også kan se, at ja, den blev virkelig taget til grænsen her, og det er en god ren 0 her. Og så mistede jeg vitterligt alt, ja, mulighed for at stå på min ben og falde sammen. Så et rigtig dejligt sæt, som virkelig fik mig til at føle mig i live. Er det ikke det, jeg laver efter? Videre til en anden overkropsdag. For hvad jeg også lige kan huske, der fik jeg ikke filmet super meget. Jeg er lidt dum nok til at, stort set, det har jeg måske også set, hvis I har set mange af episoderne, det er mange af de samme øvelser. Det er meget A, B og måske C ind i min træning, at jeg får filmet, og så er jeg bare sådan, mæh, det er ikke så vigtigt. At filme, jeg kan sige, alt det isolerende og accessorieøvelserne til alt det andet træning, og det er det selvfølgelig. Jeg synes også, det begynder at blive lidt kedeligt, at skulle sidde og lave commentary over de samme øvelser. Så jeg vil så vidt muligt prøve i næste, man kan sige, fase at prøve filmet sådan lidt forskelligt i stedet for. Det tænker jeg også, i hvert fald hvis man godt kan lide at se min træning og følge med, at det er lidt ligesom lidt mere spændende og ikke bare de samme ting. Det giver også bare generelt et billede af, hvordan min træning ser ud, så det ikke bare ligner, jeg laver. Jeg laver selvfølgelig de samme øvelser hver uge, men så I faktisk kan se noget forskelligt, der ikke bare incline barbell press, bend over row, hack squat, ja, flad bænk, alle de der forskellige ting. Så, men ellers var det generelt en okay uge, set fra mine standarder, de standarder, jeg ser for mig selv. Selve træningerne gik egentlig okay, nogen bedre end andre. Det er sådan lidt en tendens, der har stået på noget tid nu. Men sådan generelt er min uge 5 sådan lidt hit and miss. Det har det i hvert fald været her, siden jeg stoppede min prep. Hvilket er lidt irriterende, men ja, før i tiden, der var min uge 5 uger stort set altid de bedste. Fordi jeg virkelig kunne få lov til at give mig sådan fuldt ud til Ren 0 på alt, hvilket jeg virkelig godt kan lide.
Men jeg tror bare, jeg skal tilbage i det mindset og have en lille smule mere fedt på kroppen og en lille smule flere kalorier, så tror jeg stille og roligt, det går over til de gamle vaner, kan man sige. Og en øvelse, jeg er virkelig glad for, seated overhead press. Kæmpe meget progression lavet den her fase, og jeg er virkelig glad for, at jeg kunne holde min teknik så clean, som jeg har. Det ligner stort set, man kan sige, teknikken fra uge 1, bare med bare flere gentagelser og flere kilo. Så det er jeg super glad for, og jeg glæder mig til, at jeg forhåbentlig kan komme over den barriere, der hedder 60 kilo for 6-8 gentagelser, som var det, jeg fuldstændig sad fast ved på sidste, hvad hedder det, ja, sidste fase, og det er ikke sidste fase, sidste gang, jeg havde min off-season. Hver eneste gang, jeg kom op på cirka 60 kilo for de der 6-8 gentagelser, så stod den bare stille. Og det skulle lidt irriterende. Men forhåbentlig kom jeg en lille smule over. Jeg vejer også en lille smule mindre, end jeg gør nu. Jeg vejer lige nu mindre, end jeg gjorde dengang, jeg overhead presset 60. Så forhåbentlig, når min vægt kommer en lille smule op, giver det mig mulighed for at kunne presse mere. Lad os i hvert fald krydse fingre for dem. Jeg tog heller ikke lige ud i Norse til min sidste underkropstræning, så det blev bare nogle high bar pause squats. Og jeg tror sgu egentlig, jeg spørger Morten, om jeg kan få dem på igen, fordi de her fuldstændig smadrede mine quads. Som jeg også har snakket en lille smule om, også både her på Instagram, at jeg har bygget ret så fint til squats. Jeg har meget korte ben, min lårbenskanal er meget kort, og fordi jeg har above average mobilitet omkring hofte, knæ og ankel, så ja, er det bare nemt for mig at sætte mig ned i den her position og fokusere på stor knævandring og lade min quads gøre arbejdet. Så jeg håber, Morten har lyst til at smide den på igen. Det er en øvelse, der generelt fatiger mig rigtig meget, så vi skal lige tage det i mente, men den har, man kan sige, i før tiden også virkelig bare været sådan main øvelse til at bygge med quads, så på den måde er det en nok meget fin idé måske at smide det på. Så vi har desværre ikke mere tid i den her uge, så vil jeg gerne sige mange tak, fordi I gad os med, og så håber jeg, at vi ses i næste uge. Hej. Please say please, you rude bitch, when I speak, it's a sale pitch, now I'm a real rich, my repovich, now you under pressure, diamonds never break, cause they real, lease trend tracks, yeah, now I got a deal, mix blue and green, yeah, baby, call it teal, I got money, now, did it with ease, every single time I smell your bush, your eyes sneeze.